Velkommen til bukkejagt i Rumænien. Se med her, fordi det bliver fedt. Der er store bukke, intense pyrser og kæmpe bukke. Velkommen til bukkejagt i Rumænien part 2. Vi skal til lige om lidt ud på vores 5. outings, og vi har 8 i alt, så vi har 4 outings tilbage her i sidste del af filmen. Så gutterne sidder og skåler derovre, og vi er spændte på at skal ud igen i aften. Det skal nok blive godt, og hvis ikke I har set part 1, så hop ind og se dem bagefter. Så skyder vi, vi har skudt 5 bukke indtil videre, 4 af dem på film. Alle sammen kanonbukke. Vi har faktisk lige målt dem op på lidt på forhånd, og vi tror sgu der er et par guldmedaljer imellem, så se med her i part 2. Jeg tænker også det bliver godt. Så nu er vi sgu være klar til at skal afsted igen. I aften der går vi alle 3 sammen, og i aften der er den her bandit her med mega sej riffel, Kiplauf. Det bliver spændende. Den er virkelig en lækker riffel. Ikke noget reklame eller noget, det er bare fedt. Det er en låne riffel. Så det er spændende. Jeg lige spottet en rigtig flot 6'er, som jeg bare gik på i går, men den snødes. Så nu skal vi se, om vi kan finde ham, uden at den snødes i den omgang. Så spændende. Bukken, vi har spottet, den befinder sig ude på 500-600 meter nede i den her mindre klatvoksning. Jeg har lige lavet en plan om at forsøge at gå rundt om i en cirkel og komme ind i en god vind. Og så må vi have mulighed for at komme ind på en forsvarlig skudafstand. Altså lige skudt til en rigtig flot 6'er. Jeg kan ikke huske, hvornår i sidste miljø jeg har haft så meget bukkefeber. Den kommer ud på 150 meter. Og så det første sæt, det var det der kæmpe juletræ, der gør sådan her. Så begynder mit hjerte lige at slå 2 slag nogle gange, tror jeg. Og så han kommer ud,
Og jeg kunne se, at han kom ud lige så stille, og jeg havde altid i hele verden, så jeg tog bare stille og roligt. Så da jeg startede, havde jeg faktisk en chance for at skyde, men jeg havde så meget feber, så jeg var nødt til at vente. Så jeg fik lige fokus væk fra en andet, og fik lige taget nogle dybe indånding, og så efter et par minutter, han er gået foran, så afgav jeg så et skud. Jeg tror, det er et okay skud. Jeg tror måske, det er lidt bagligt, men pænt sikker på, at der ligger en rigtig flot romansk buk dernede i de busker der. Så nu skal vi snart ned og kigge. Vi giver ham lige 10 minutter, og så skal vi ned og kigge. Det er fucking spændende. Så sidder vi her med min anden romanske buk. Pragt eksemplar, mere af en fuldstændig sympatisk seksender. Og det kan godt være, at det her det ligner, at jeg har smidt den op i et træ, eller jeg har lavet et eller andet sindssygt for at få et godt billede, men det er altså sådan her, han ligger. Det er jeg sgu aldrig set før, og det har guiden heller ikke. Det forstår jeg egentlig også godt. Fantastisk. Nu tror jeg, at vi skal prøve at se, om vi kan få ham ud af de her buske her. Det er meget tæt, men må ikke vi kan få ham ud. Vi skal i hvert fald have ham med hjem. Det er helt sikkert. Bukkeskål. Bukkeskål. Tillykke, Victor. Tillykke. Det er fandme nemme at jagte, når det er bedst. Det er ikke lige godt. Skål. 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 Sigtevand.
It's a... Yeah, it was. Yes. I think it was the shot was very good. New, yes. It was something that I always will remember. And to have the pleasure to hunt with my son, it's perfect. Yeah. It couldn't be better. Jamen, så sidder vi her midt i den fantastiske romanske natur. Vi har spottet bukken her faktisk i aftes, hvor vi gik på den også på den her Luzernemark. Vi kom ned fra landsbyen her og gik herop igennem kornmarkeren. Der gik han herop, men han var for langt væk, og mørke gjorde, at vi kunne ikke blive med at gå bagefter ham. Så vi besluttede til at prøve ham her til morgen. Og der havde vi ham på 200-250 meter, hvor jeg egentlig lå godt, men jeg havde nogle kvister og noget foran, så jeg turde ikke skyde på ham. Og senere så havde jeg ikke noget kuglefang, og så skød man selvfølgelig ikke. Men så havde vi en rigtig fin Luzernemark her, og havde en fantastisk pyrs på ham hernede igennem. Til sidst så opdagede han os. Men vores dygtige guide, han får den til stop, og så faldt skuddet sådan ret hurtigt bagefter. Den løb 70-80 meter fra skudstedet. Det er en lille kaliber, vi skyder med, men perfekt til råvildtjagt. Det er bare helt fantastisk, og en fuldstændig symmetrisk seksender. Jamen, det er bare en drøm af en buk. Og så få lov til at jagte sammen med sine drenge, det kan simpelthen ikke blive bedre. Norok. Tillykke. Tak for det. Congratulations. Thank you. Så sidder jeg lige her i lænestolen uden foran mit værelse. Jeg er ved at få skoene på, eller støvlerne på. Her til aften, vores sidste aftenpyrs, der skal jeg gå sammen med 2 af de lokale guider, og så skal far og Vincent gå sammen med kameraet. Så det bliver spændende at se, om vi er heldige her til aften. Og den ene af mine guider, han har også kamera med, så han plejer også nogle gange at have kamera med i skoven, så det kan være, at vi er heldige, hvis der sker et eller andet. Han får et enkelt klip af det, men ellers så er det de 2 andre, der har kamera med her til aften, så det bliver spændende. Vi har stadigvæk i aften, og så i morgen tidligt tilbage, så Vi er klar igen. Nu må vi se, hvordan det går med filmen der. Det er far, der skal filme her til aften. det har vi aldrig prøvet før. Det har vi ikke prøvet før. Så det er vi spændt på. Vi skal ud efter den samme buk, eller det skal jeg i hvert fald, som vi lige så et hurtigt glimt af i morges. Men den fik vind af os og snyder os, så vi prøver igen. Men det er i hvert fald fint vejr. Det har været rigtig varmt i løbet af hele dagen, men temperaturen den er begyndt at falde lidt igen, så jeg tror, der er en god chance for, at der måske kommer ud. Vi skal se.
Yes. You hit him. Nå, så sidder vi her. Ja, det er helt vildt, man er næsten helt tom for ord. Vi ser den her komme ud på 240 meters afstand her. Går ned imod os og kommer ind på omkring 180 meter. Og jeg synes egentlig, jeg har det okay holdt på den her fuldstændig sindssyge flotte buk. Men skuddet, det er ikke lige helt som at det skulle være. Så, men jeg får en patron mere frem og får knækket geværet og kommer den i og får afgivet et skud mere. Og vi står faktisk og kigger på videoen i et stykke tid om hvordan kuglen den sidder og bliver enige om den sidder noget kun for lavt. Men vi går tilbage til bilen og går derover og tænker nu vil prøve at kigge om der er noget svejs og hvordan det ser ud. Og vi kommer så derop, og der er faktisk blevet mørkt, så jeg har fået en lampe på riffelen, så der er, at vi kan se, hvis nu at bukken den, ja, forhåbentlig skulle ligge derovre og være forventet et eller andet sted, eller måske ikke være død, og man er nødt til at give et fangskud. Og vi ser den sådan ligger inde mellem træerne og sidder med hovedet op, og jeg kommer i en position og får afgivet et skud mere, og ja, så ligger bukken forventet. Og nu er den her. Jamen, så sluttede vores romanske bukkeeventyr. Vi sidder her med, ja, jeg ved ikke hvad det er for et juletræ, du har slæbt af mennesken. Jeg har aldrig set noget lignende, tror jeg ikke. Ja, fuldstændig vanvittig god tur. Og ja, der har ikke været noget at sætte fingre på. Altså, nej, bukkene, jagten, det er hver bukkejægers paradis, det her. Altså, jeg ved slet ikke, hvad jeg skal sige. Vi har skudt 6. Nej, hvad har vi skudt? 8. Vi har skudt 8 fantastiske bukke. Men det kunne ikke være bedre. Så stor tak til Gamekeeper og Buhl til Jagtrejser for at arrangere den tur her for os. Det var en kæmpe fornøjelse. Det må vi sige. Nu tror jeg, vi skal op og have... Skal vi have en cigar i aften, det? Eller hvad? Det kan godt være, det er der, det skal være. Det kan godt være, det er der, vi skal have den. Måske også lige en rom og cola eller to. Måske også lige en rom og cola eller to. Eller et glas vin. Eller et glas vin. Og så skal vi til hjemme igen, men det har godt nok været, det har været fantastisk. Fuldstændig vanvittigt. Det var egentlig meningen, vi skulle have haft en pyrs i morgen også, men... Vi er blevet enige om, at det her, det er vist godt nok til os. Jeg tror, vi skal hygge os lidt i aften i stedet for. Jeg tror, vi skal fejre lidt i aften i stedet for. Så tusind tak, fordi I har set med. Det har været sjovt at lave den film her, vil jeg gerne indrømme, fordi ja, det var fedt. Så tak fordi I så med. Skål. Skål. Tillykke. I came from the mud. There's dirt on my hands. Strong like a tree. There's roots where I stand. Oh, I've been running from the law.